Nordens Have. Hvad er det for et sted? Det er et sted, som kommunen oprettede for cirka 5 år siden. Vi har 5 års jubilæum nu lige her. Det er en aflagt have, kan man godt sige, som var på Carlsberggrunden og hed Utilias Have dengang. Det skulle så nedlægges på grund af byggeri. Og så fandt de pludselig ud af, at de havde en lille grund herude, og der kunne de jo så stille det op. Og det blev det. Så det er faktisk en foræring fra kommunen. Og ja, som sagt, er det så 5 år siden. Og i dag er vi 27 medlemmer, som har kasser hernede, som vi kalder den. Højbede også kaldet. Og så har vi cirka 20 støttemedlemmer. Ja, altså, jeg hedder Mette, og jeg bor oppe i Højhuset og har været medlem bare i 2 år i foreningen her. Så det er jeg rigtig glad for. Det her, det er Latyrus. Og de er simpelthen vokset så højt, fordi der har været så meget vand, tror jeg. Og når de springer ud, så får jeg ikke ret meget gavn af deres duft, fordi de dufter jo helt vildt dejligt. Fordi jeg kan ikke nå derop. Jeg er for lille. Ja, så er der en hel masse. De er ikke sprunget ud endnu, men det er altså gul soløje. Og det er dem, der også hedder ishiamin. Dem, man bruger til forkølelse. Det er der nogen, der tager. Og den der pragtfulde, er den ikke bare skøn? Meget smuk. Meget flot, ikke? Det ligner en bundrose, men det er det ikke. Jeg faldt for den, fordi den har sådan en grøn stjerne nede i bunden. Det kan du måske prøve at filme. Se den grønne stjerne nede i bunden. Det er helt vildt. De kasser, som vi har her, de bliver så udlejet på årsbasis. Og der er så nogen, der har flere kasser, fordi de synes, en er for lidt, mig selv iberegnet. Og så har vi en hel del fælleskasser, og det er så fælles ansvar at passe dem. Og det er med tilplantning, ukrudt, vanding, specielt vanding, som har været meget brug for. Og det fungerer faktisk rimelig godt. Så har vi også en urtehave. Og der er vi så kun 4, der er med i den urtehave, hvor vi har et lille drivhus. Hvor vi så dyrker forskellige ting. Så noget som masser af kål, rødbeder, agurk, tomater og sådan noget. Så står vi herovre ved drivhuset nu. Vil du fortælle lidt om, hvad der foregår herovre af spændende ting? Jamen, her har vi jo vores søde lille drivhus med tomater og agurker. Og vi høster rigtig mange agurker endnu. Tomaterne er knap nok til at høste. Og så har vi jo tomater her. Vi har masser af kål og rødbeder og agurker. Jamen, bønner, en masse. Så I skal ikke bruge særlig mange penge om sommeren? Nej, det skal vi ikke. Og det er jo utroligt, at man køber sådan en lille plante eller så et lille frø, og så kommer der bare sådan nogle enorme vækster, som vi kan bruge. Ja. Hvad har vi her? Vi har en squash, og vi har persille, og det er en syre. Så, en syre? En syre, ja. Hvad er det? Jamen, det er sådan en meget, meget stærk en, som man kan bruge i salater. Okay. I stedet for eksempel citron. Okay. Så hakker man sådan nogle blade her og bruger. Det er bønner. Det er bønner? Det er bønner. Ja. Og der bliver sådan nogle fine, lilla, sådan nogle lange bønner. Ja. Og de smager hemisk. Og så bliver de altså grønne, når man koger den, men de er så flotte, når de hænger på selve planten der. Ja.
vi er så nede på skolens areal nu. Og skolen, de lejer så de her kasser af os, og som de så tilplanter sammen med eleverne. Og det er jo en skole med specielle elever. Så de prøver at gøre det så godt, de kan. Men som lærerne siger, det er ikke altid, at børnene har lyst til at komme herud. Men stort set, så dyrker de lidt ærter og lidt jordbær og kartofler også. Så, og de synes, det er dejligt. Og specielt, når de får vandslangen ud og må sprøjte på læreren. Det er lykke. For 4 år siden fandt den daværende formand ud af, at vi skulle have bier hernede. Og vi fik så 2 bistader, og vi købte så nogle bier, og det går så godt. Det vil sige, i år stak den ene familie af, så vi har kun beboet i den ene. Men jeg kan fortælle, at sidste år høstede vi 50 kilo honning. Og folk er allerede begyndt at spørge, om de kunne blive skrevet op til honning i år. Og så må vi desværre sige, at så meget bliver der altså ikke i år. Fordi den blev revet væk. Så. Og hvorfor er det, at bierne er vigtige i sådan en have? Jamen, uden bier, uden insekter, så dør alt liv. Det er så vigtigt. Og derfor bliver der også plantet bivenlige planter. Så der er rigtig mange bier hernede i haven. I sådan et sted er der omkring 60.000 bier. Så der skal være noget mad til dem. Så haven kører bedre, efter I har fået bier? Det tror vi. Vi ser det jo ikke selv så meget, men alle, der har fulgt med i det her nede, siger, jamen det bliver pænere og større og sådan noget for hver år. Så det er muligt, at bierne de har haft indflydelse på det. Så er der lavendler, det kender de fleste, og de er også simpelthen. Nu kan I jo ikke dufte dem, men de dufter helt eventyrligt. I gamle dage plukkede man jo lidt blomster og lavede en lille bomuldssæk, og så lagde man det imellem sit undertøj. Det her, det er faktisk en rød spinat, som jeg har hentet fra Fyn. Der var nogle haver, hvor man kunne købe nogle forskellige frø. Så det er bare lige til at plukke og spise, hvis man har lyst til at prøve med en blodspinat. Så var der en hortensia hernede, som også er begyndt at blomstre. Og det er jo så fantastisk med hortensia, at de er røde, når jordbunden har en eller anden surhedsgrad. Og så er de blå, når surhedsgraden forandrer sig. Det er jo også sjovt. Det er da ret sjovt. Ja, det er sjovt, ikke? Det her, det er så et træ, som fuglene er kommet med. Og jeg ved ikke, hvad det er for et træ, men jeg har haft bønner sidste år. Og træet hjalp til at holde på bønnerne, og så har jeg ikke nænden at fælde det. Men det bliver jeg jo nødt til, for det kan jo ikke stå i en plantekasse, ligesom en valnød. Vores lille valnødtræ, som bærer en hel del, der har så gennem de år, hvor det har været der, blevet lavet en hel del valnødsnaps. Valnødsnaps? Ja, og det smager godt. Vi laver også, eller jeg excellerer meget i at lave rapaktersnaps. Og jamen, de plejer at være helt vilde med det. Jeg har et par liter, der står deroppe nu, som skulle være klar. Kan man generelt set godt have sine planter i fred hernede? Nej, desværre. Det kniver en hel del. Specielt har det været galt om foråret. Tulipaner, hyacinter og sådan noget, de forsvinder lige snart de kommer op, eller de begynder op at vise sig. Så det kan vi ikke have. Der er også forsvundet nogle krukker hernede fra. Vi er videoovervåget. Vi har sat et kamera op, som vi har fået lov til af politiet. Så, og vi reklamerer også med, at der er videoovervåget. Lad os så sige, der ikke været noget svind i noget, efter det er kommet op.
Så er der mynte og krusemynte, som jeg lige har taget, fordi det er jo godt at have krusemynte ned i sin vandflaske, for vi bliver jo så trætte af alt det vand. Så kommer man lige en stængel krusemynte eller pebermynte, det er denne her, i sin, også i sin vandflaske. Så det kan man bare gøre. Hvad er forskellen på krusemynte og pebermynte? Ja, altså krusemynte, det er det, der også hedder spearmint, hvis folk de kender det i tyggegummi eller noget andet. Og pebermynte, det er det, som er after eight og hvad det hedder alt sammen, ikke? Det her, det er en krydderurt, der hedder oregano, italiensk krydderi. Og den kan man også komme i sin vandflaske, hvis man er træt af pebermynte. Det er en stor oregano, den der. Ja, men den, her, og du kan se den blomstre. Jamen, det er fordi, den har det godt her. Ja. Og persillen har det også godt. Den er kommet fra sidste år, og det er jeg meget stolt over, men min kasse er et sted, hvor der ikke kommer så meget sol, så den vokser ikke så meget. Det gør min citronmelisse. Nej, hvad hedder det? Citrontimian hernede, det gør den heller ikke. Mm. Men den er der, og jeg tager den med op til maden. Og der er purløg, der er gået blomst. Det er for øget også meget yndige. Lilla blomster. Det kender I sikkert også. Ja, nu står vi oppe i vores togvogn, som er vores lille lysthus, kan man godt sige. Et sted, hvor vi holder forskellige arrangementer. Et sted, hvor vi kan ty til, hvis der pludselig kommer en regnby. Vi er her. Vi kan være her hele året, fordi vi har også mulighed for opvarmning her. Så til Halloween og til vores julehistorie, så har vi... Vi har været nogle af 20 mennesker, der har siddet her. Så det er bare, vi er bare så glade for det. Det er virkelig. Hvad hedder det? Hvordan er det, I får strøm her? Jamen, det gør vi fra vores solceller. Vi har solceller, som vi er selvforsynende. Så det er bare så dejligt. Vi har en lille køleskab, vi kan lave kaffe og te, og vi har elektrisk lys her. Så det fungerer. Hvordan kan det være, at I startede det her sted? Altså, er det fordi, man er vokset op med have og savner det? Ja, det, jeg tror, de fleste har haft noget med have at gøre førhen. Og i og med, at vi er en del, som har rundet de 80, så er det så godt for dem at have et sted at gå ned og nusse og pille lidt og... Skab noget nyt, så nogle frø, se det vokse op, og så det sociale, der ligger i det. Hvordan oplever du det selv, det der med, at det er godt for sjælen? Jamen, det gør jeg jo, fordi jeg tilbringer noget med mellem 5-8 timer næsten dagligt hernede. Så uden det her, så ja, jeg elsker alt, der har med sådan noget at gøre. Så... Og hvad får du egentlig ud af at være med her og komme i haven? Ja, men altså det giver mig, det er jo frisk luft. Jeg har siddet hernede i dag fra kl. 10 med alverdens ting, og jeg har spist morgenmad. Det er jo som at have din egen lille have. Så frisk luft og sol, og så kommer folk drøbende, så der er også fællesskab. Det er jo ret vigtigt. Og skønheden med alle de her blomster. Tænk at sidde i sådan en blomsterflor. Og så skal du passe din have, så du skal jo ned og røre jorden, og det er altså meget helbredende at have med blomster og jord og afgrøder at gøre. Det er helbredende for krop og sind og ånd. Hvordan ser du det her sted i fremtiden? Er det noget med, at I ikke har fået godkendelse til at fortsætte? Det er det, ja. Det er det, som... Vi lever, lad os sige det, fra uge til uge, og håber på, at vi kan få lov at blive her. Ja. Fordi det er så vigtigt for så mange mennesker. Og vi lever jo op til det, kommunen synes er meget vigtigt med, at grønt bier socialt.